Du begynder bare. Ja, hjertelig velkommen her på Golfhotel Viborg. Det er med en kæmpe fornøjelse at kunne få lov til at ønske en rigtig glædelig jul og et rigtig godt nytår til alle venner af Viborg Håndboldklub og Golfhotel Viborg. Og vi håber selvfølgelig begge to, at vi ser jer igen til næste år. Så vil jeg selvfølgelig ønske en kæmpe tillykke til dem, der har vundet præmien. Og jeg glæder mig til at byde jer velkommen her på Golfhotel. Det er et par hyggelige dage.